Løft arm. Jonas, der er to tilbage. Jonas. Yes. Og forbi hans ben igen. Forbi benene igen. Ikke det der rubber guard shit. Armene ud. Passer den meget rundt, Jonas. Jonas begynder at lægge pres på. Arbejde hovedet op. Og så koble. Vand i hænderne. Arbejde hovedet. Bare med hovedet. Arbejde for det. Jo, vi har en minut. Ja, og så hovedet op. Så brug hovedet til luft. Kom, kom. Vi må holde presset. Koble. Holde presset. Koble. Koble hænderne, Jonas. Kom, kan du hurtigt smidt ud? Koble og stram. Så kører du lige, så kører du venstre knæ op. 45, Jonas. Arbejd hovedet ned mod arm. Igen. Arbejd på den trøje. Arbejd for det. Jonas. Arbejd med arm. Hovedet ned. Det er med pres på arm. Pres arm op. Yes. 30 sekunder. Kom der. Hovedet findes. Brug hovedet. Få lukket hans arm over. Arbejd for det. Skub armen op med hænderne. Yes. Arm, hovedet, Jonas. Kom nu, Jonas. Arbejde. Break.
Og endnu en vinder fundet. Med dommerstemmerne 3-0 er det Jonas Evert Larsen, Fight Team DK.